Key-test, det er en statistisk test, hvor man finder ud af, hvor gode ens resultater er i forhold til noget andet. Når man laver en statistisk test, bruger man selvfølgelig de samme statistiske begreber, som man gør i andre statistiske test. Første man kan gøre, når man opstiller en Key-test, det er at finde ud af, hvad man gerne vil undersøge. Det kan simpelthen være, om ens terning er ærlig, altså om den slår det, som den gerne skulle gøre. Det er altså man opstiller altså en hypotese. Og i Key-test, der kalder man det en nul-hypotese. Og den udtrykkes ved H0. Derefter, når man opstiller en hypotese, så kan man opstille noget, der hedder et signifikansniveau. Det er noget, man opstiller, som der skal forklare, eller som der skal give et mål på, hvornår ens hypotese skal forkastes, og hvornår den kan bruges. Man opstiller et signifikansniveau på 95%. Det vil sige, at man er 95% sikker på, at ens hypotese er sand. Ja, og det er altså en grænse, som der forklarer, om ens hypotese skal forkastes, eller om den er sand. Det næste man skal gøre, det er, at man udregner teststørrelsen, som også bliver kaldet Key-enden. Det man gør jo, det er, at man observerer nogle ting. Det kan være slag med en terning. Slår man 60 gange med en terning, så har man nogle fundne værdier. Det er jo, at der kommer lige mange 1'ere, 2'ere, 3'ere, 4'ere, 5'ere og 6'ere. Men sådan er det ikke altid i praksis. Derfor har man vores forventede antal og vores observerede antal. Så for at finde ud af forholdet mellem den anden, så gør man først det, at man siger observeret minus forventet, men så kan det både være, at man får en negativ og en positiv tilvækst. Så derfor kan de udligne hinanden, som de gør i det her eksempel. Derfor putter man dem i anden, så man får et positivt tal. Og så for at sætte dem i relation til for at sætte ens observerede værdier i relation til ens forventede værdier, så dividerer man det med. Dividerer man med det. Og så får man en teststørrelse ud, som beskriver og som forklarer, hvor langt ens resultater ligger væk fra de forventede resultater. Teststørrelsen kan man dog ikke bruge rigtig til noget, da den kan være meget stor og stadig være god, hvis man regner med meget store tal. Derfor ens p-værdi, som også betegnes som sandsynligheden, det står for possibility, som er sandsynligheden for, at lige med den her teststørrelse eller en, som er større, fremkommer. Hvis vi har en p-værdi på, at den er 90%, det vil sige, at vi ikke forkaster vores hypotese, da den ikke er under 5%, så vil det være en meget god test. Der er så to forskellige Key-test. Der er en GOF-test, som er en goodness of fit-test, og der er en uafhængighedstest. GOF-testen, den bruges til at finde ud af, hvor gode ens observerede værdier er i forhold til ens forventede værdier. Det vil altså sige, at om ens observerede værdier overhovedet kan bruges til det forsøg, som man gerne vil lave. Når man opstiller sådan en test, så skal man bruge noget, som hedder frihedsgrader. Og i en GOF og en goodness of fit-test, der er frihedsgraderne, det er altså muligheder minus 1. Så hvis du har 6 muligheder, så trækker 1 fra, så får du 5. Det er dog lidt anderledes i en uafhængighedstest, hvor man tester, om noget er afhængigt af andet. Her der opstiller man også en anden H0, som en nul-hypotese, som er, at man gerne vil finde ud af, om noget afhænger af noget andet. For eksempel piger og drenges karakter i gymnasiet. Og så hvis man får en god signifikans, hvis man får en god p-værdi ud, så vil det sige, at de enten er afhængige, eller de er uafhængige. Her bruger man også frihedsgrader til at få et svar frem. Her der er der anderledes, der er det en kolonne minus 1 og en række minus 1. Og så får man til antal frihedsgrader. Yes!